Hej, jeg hedder Thomas. Jeg kommer fra Inteco. På vegne af HOFOR og Albertslund Forsyning skal jeg ind og skifte din vand- og varmemåler. Du har inden for det sidste stykke tid modtaget et brev, hvor der står en dato og en tidspunkt, hvornår vi vil komme. Hvis ikke den passer, så skal du ringe til os for at få lavet en ny aftale. Vi vil selvfølgelig have, at det skal være nemt for dig. Nu er jeg kommet ind til måleren, og inden jeg kommer ind, så er der tre ting, jeg skal bede jer om at gøre. 1. I skal som her have ryddet skabet, så jeg kan komme til. Og i det her tilfælde, der sidder varmemåleren også i skabet her. Hvis ikke den sidder i skabet, skal der selvfølgelig også gøres plads der, hvor den er. 2. Du skal have kontrolleret din installation, om der er udposninger med rust, eller om der er tæring på installationen. Og i dette tilfælde skal du kontakte en blikkenslærer, og hvis du bor til leje, så er det viceværten. 3. Du skal kontrollere din hovedhane, når de virker. Det gør du på, kan du gøre på følgende måde. Du åbner en vandhane med kold vand, og så lukker du hovedhanen, som jeg gør her. Og så vil din vandhane stoppe med at løbe. Og du kontrollerer hovedhane 2, når du har åbnet der. Og så lukker du hovedhane 2. Og så skulle hanen også, vandhanen gerne stoppe med at løbe. Er det ikke tilfældet, så skal du igen ringe til en blikkenslærer, og hvis du bor til leje, så er det viceværten, der skal kontaktes. Men i det tilfælde her, der er jo alt, som det skal være, så jeg kan bare gå i gang med at skifte målerne. Så fik I skiftet jeres måler, og der ligger en kvittering for aflæsning inde ved målerne, og tak for et rigtig godt samarbejde.